største last er, at jeg spiser for meget slik. Det gør egentlig ikke mig selv noget, men jeg vil ikke være kendt som den, der altid har slik med i klassen. Jeg synes, det er lidt irriterende, at de andre altid siger sådan, nu er du slik med i klassen og sådan noget, så derfor må jeg nok hellere stoppe med at spise så meget. Min største last, det er, at jeg drikker lidt for meget sodavand, og det kan jeg godt skære ned til én gang om weekenden. Fordi det er jo lidt sundere at drikke en koldt glas mælk eller en tår vand, når man skal holde kroppen sund og ja. Min største last, det er, at jeg altid får lavet min lektie i sidste øjeblik. Og det gør så, at jeg bliver ret stresset, når jeg sidder med det. Min største last, det er, at jeg ikke får sovet nok i hverdagen. Og det betyder for mig, at de to første lektioner af skoledagen, de kan være lidt hårde at komme igennem, og at jeg i sidste ende ikke får det optimalt ud af skoledagen, og det er selvfølgelig skide ærgerligt, når man ellers gerne skulle få det. Min last er, at jeg drikker alt for meget kaffe, og det er ikke særlig sundt for min krop, så det vil jeg rigtig gerne skære ned på. Nogle gange så kan jeg ikke sove om aftenen, fordi at jeg har drukket så meget kaffe. Min helt klart største last, det er, at jeg spiser alt for meget busser. Og det betyder, at jeg spiller fodbold, så jeg spiller også forsvar. Og når du spiser usund, så bliver du langsomt, bliver lidt mere kvapset. Så kan du ikke følge med de angriber, som du skal. Tak.